Nej, det kan du nok ikke. Nej. Så protesterer hun og går den anden vej. Det kan jeg godt sætte. Ja. Det er meget vildt. Det kan være vildt. Det kan være vildt. Det kan være vildt. Det er vanvittigt. Ja. Det tror jeg. Det, jamen, det skal du ikke lægge på. Det gør han. Han springer lige så godt efter, når han springer lige så godt. Ja, og bare lige så godt. Ja, det er det. Hold, det kan vi nok slet ikke.